fotografiets historie. Kameraet blev opfundet i Frankrig i 1839 af opfinderen Louis Mandet Daguerre. Han kaldte fotografiet for daguerreotypi. Ideen om kameraet og fotografiet startede allerede længe før opfindelsen. Det begyndte med Aristoteles over 300 år før Jesu fødsel. Solens lys, dets påvirkning af mennesket og dets skabende virkning har betaget os fra tidernes morgen. Aristoteles beskriver i hans værk Problemata sine iagttagelser af det billede, som opstår af solen, når den stråler går gennem et firkantet hul. Han opdagede, at det altid bliver rundt, uafhængigt af hullets form. Hans tanker leder blandt andet til tanken om det mørke rum og camera obscura, der er forløberen for det fotografiske kamera. Camera obscura er et mørke rum, der har et lille hul i den ene side. Lyset, som trænger ind, bliver reflekteret fra en genstand eller et landskab uden for kassen eller rummet. Og det vil skinne gennem hullet og ramme en del af bagvæggen som et lysbillede, hvor motivet opstår. En tegner kan derefter hænge et stykke papir eller andet tegneunderlag op, der hvor lyskejlen rammer væggen, og herefter kan man tegne motivet af. Den britiske kemiker Thomas Wedgwood afprøvede nogle af de mange teorier omkring fotografiet, og fik ved hjælp af kamera obscura og kemi fremstillet den første lystegning. Han skriver selv, når man væder papiret i en opløsning af salpetersyre og sølvilte, så ses ingen forandring at foregå, så længe papiret holdes i mørke. Men i dagslys forandres papiret hurtigt, og et motiv kan ses. Et kapløb var nu i gang om at få lavet kameraet. Det lykkedes franskmanden Joseph Nepiche at få taget dette billede i 1827, altså 12 år inden Daguerres fotografi. Billedet forestiller udsigten fra franskmandens arbejdsværelse. Det tog mellem 20 til 40 timer at tage billedet. Som man kan se, er billedet ikke særlig skarpt, og den lange lukketid gjorde også, at dette kamera endnu ikke var parat til at virke optimalt. Det blev imidlertid den talentfulde franske kunstner Louis Daguerre, som høstede sejrsprisen for opfindelsen af fotografiet. Kameraer blev opfundet, og det betagede hele verden. Men endnu var det for stort til at blive betjent af én mand, og derfor meget svært at rykke rundt. Lige siden opfindelsen af kameraet har fotografiet portrætteret hverdagen, sport, død, vold, lidelse og krig. Den første officielle krigsfotograf var Roger Fenton, som i 1855 blev sendt til Krimhalvøen af den engelske regering. I de engelske medier var der skabt en negativ klang omkring krigen, hvor aviserne lød på, at de engelske soldater led uventede fare, og der var derfor brug for et mere positivt billede af den upopulære krig. Fenton blev derfor sendt afsted for at ære de engelske soldater. Han skulle altså stille dem fotografisk set i et heltemodigt lys. Forsøget blev startskud fra politisk side om at dokumentere krige professionelt. Under den amerikanske borgerkrig blev et hold fotografer, anført af Matthew Brady, sendt afsted på vegne af nordstaterne. Fotografiet viste hverdagen ved krigen, hvor billeder af militærlejre, krigsramte byer, materiel og skibe blev fotograferet. Men billederne viste også døde soldater. Men det politiske startskud til at dokumentere krig blev også starten på at tage subjektive billeder, hvor man ønskede at tage fotografier, der forestillede det, man ønskede. Historien har vist, at en del af de ældre krigsfotografier har været opstillet, iscenesatte eller manipuleret. Blandt andet havde Brady under den amerikanske borgerkrig omarrangeret nogle lig for at få et bestemt effekt i fotografiet. Hans billede, som ses her, Home of a Rebel Sharpshooter i Gettysburg,
viser i virkeligheden en død soldat, som blevet flyttet fra det sted på slagmarken, hvor han i virkeligheden faldt, til et mere fotografisk velegnet sted. Brady rykkede soldaten til en hvælving af kampesten, der kunne virke som en barrikade, og stillede så et gevær i hvælvingen for at symbolisere, at den døde var en skarpskytte, som nordstaterne havde fået dræbt. Hvad Brady ikke vidste var, at det gevær, han havde stillet ved siden af soldaten, aldrig ville have været et gevær, som en skarpskytte havde brugt til at beskyde andre. Mange af de senere kendte fotografier har vist sig at være opsatte. Blandt andet det meget kendte billede af amerikanernes erobring af den japanske ø Hiroshima under 2. verdenskrig. Det kendte billede, der ses her, er i virkeligheden en rekonstruktion af den virkelige hændelse. Billedet viser en gruppe amerikanske soldater, der planter deres store vejende flag på toppen af en bakke. De står på, hvad der ligner en kamphandling, og soldaterne kæmper det også hurtigt med at få flaget op. Det ser dramatisk ud, som om at soldaterne skal skynde sig. Men var det i virkeligheden det, der skete? Det oprindelige billede, der ses her, viser en gruppe amerikanske soldater, der roligt sætter flaget i jorden, imens en soldat holder vagt. Der er ikke lige så meget dramatik som det kendte fotografi, og læg mærke til flaget, der ikke vejer i vinden, og som er betydeligt mindre end hos det flag, som er på det kendte fotografi. Fotografiet er her et bevis på, at fotografen kan have en subjektiv holdning til en given situation. De fleste fotografier er den dag i dag ikke iscenesat som flaget på Hiroshima. Da Vietnamkrigen brød ud, var flere og flere kamerafolk sendt afsted for at afdække kamphandlingerne, og det blev lettere for andre kameramænd at afsløre iscenesættelse. Og langsomt døde det direkte opstillede fotografi ud. Den dag i dag er der også regler for, hvordan en dokumentarisk sandhed skal fremvises. Men man skal altid huske på, at fotografiet er taget af en fotograf, som vælger en vinkel på en historie frem for en anden. Det, der fanges af kameraets linse, fanger ikke det, der står bag ved linsen. Den amerikanske filosof Susan Sontag beskriver pressefotografiet således. I pressefotografiet er der indbygget en realisme og en ubrydelig forbindelse til virkeligheden. Hændelsen har fundet sted foran kameraet, mens krigsfotografiet repræsenterer en fortolket virkelighed. Det er fotografens oplevelser omsat til et kunstnerisk udtryk.